Vi har fået den her opgave at lave fremtidens skole, og vi har tænkt os, at i fremtiden, der skal man have en virtuel skole. Og på den måde, så er det egentlig bare et computerprogram, man sidder derhjemme med. Og på den måde, så kan man lære i sit eget tempo, og man kan selv finde noter, og man kan replay timen. Vi har fået den her opgave at lave fremtidens skole, og vi har tænkt os, at i fremtiden, der skal man have en virtuel skole. Og på den måde, så er det egentlig bare et computerprogram, man sidder derhjemme med. Og på den måde, så kan man lære i sit eget tempo, og man kan selv finde noter, og man kan replay timen. Vi har fået den her opgave at lave fremtidens skole, og vi har tænkt os, at i fremtiden, der skal man have en virtuel skole. Og på den måde, så er det egentlig bare et computerprogram, man sidder derhjemme med. Og på den måde, så kan man lære i sit eget tempo, og man kan selv finde noter, og man kan replay timen. Vi har fået den her opgave at lave fremtidens skole, og vi har tænkt os, at i fremtiden, der skal man have en virtuel skole. Og på den måde, så er det egentlig bare et computerprogram, man sidder derhjemme med. Og på den måde, så kan man lære i sit eget tempo, og man kan selv finde noter, og man kan replay timen. Vi har fået den her opgave at lave fremtidens skole, og vi har tænkt os, at i fremtiden, der skal man